We'll be right back.
Take a look at our bold idea of future mobility. A fully electric car. The all-new Škoda Enyaq iV. Beautiful, powerful, inventive in every detail. But this car is more than a piece of visionary technology. It is also a great car for today. Burrito! A car made for you, for me. A car made for real life. It's the all-new, fully electric Škoda Enyaq iV. Aften og velkommen til studiet og til 6. og sidste afdeling af Uno X-Cup 2021. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, ikke fordi at koppen slutter, men fordi det bliver et kæmpe fyrkeri. Mit navn er Claus Møller, og jeg har æren af at producere livebilledet af racet til jer i aften, og så speaker jeg lidt en smule. Men til at hjælpe mig med det igennem hele aften, har jeg den fjerdobbelte verdensmester på banen og Swift-ekspert Alex Rasmussen, samt CEO af Feltet.dk Jesper Johansen. God aften, de her. God aften, Claus. Alex, er vi lidt spændte? Ja, jeg glæder mig helt vildt. Du snakkede selv om, at det bliver højeksplosivt festfyrværkeri af et cykelløb, og med de 8 indlagte spurter, vi har i aften, så er der jo 80 point på spil. Så der er stadig meget, der kan nå at blive afgjort. Altså, første og anden pladsen er jo inden for 30 point af hinanden. Så 36 point er der mellem første og anden pladsen. Så ja, der er stadig et stort hul, men det kan lade sig gøre, og når vi sådan kigger på lineup, og det kommer vi sikkert tilbage til, så ser vi fusion ECT mod PO Auto, så det kommer til at blive et drama, hvor jeg tror, ikke kun spurterne kommer til at spille ind, men også nogle taktiske ryg på forskellige tidspunkter, simpelthen bare for at eliminere pointene fra modstanderen. Ja, helt sikkert. Jeg er totalt enig med dig. Også det her måde, som koppen ligesom har bygget op på den her gang med, at den har været progressiv i forhold til de point, der kunne hentes, i de forskellige afdelinger, og vi ligesom slutter af med, at det hele kan hentes på den sidste, og faktisk kan vende sig rundt nu, som stillingen er i øjeblikket. UNOX-koppen her, den består af 6 løb, vi er nået til det sidste. I alle løbene tæller i det samlede pointklassement. De 3 bedst placerede ryttere fra hvert hold tæller i den samlede holdkonkurrence. Og det er også på plads. Vi skal også nok lige se, om vi kan nå holdkonkurrencen bagefter i dag, og se, hvordan det ligesom havner, hvad vi tror, det gør. Og ellers så kan jeg jo følge med, og alle resultater og sådan noget, det bliver offentliggjort ind på Feltet.dk, når de er klar. Derudover kan der hentes point på ruten i form af Prime, så det er det, vi får nok at se, at der bliver kørt rigtig hårdt efter Primesne i dag.
Løbet køres med power-ups. Der er forskudt start imellem kategorierne, 1 minut imellem kategorierne. Der må ikke køres med steering, TT-bike eller set-power trainer. Vinderne kører i deres egen samlet kategori. Man skal have pulsbælte på, og det skal være parret til Swift. Og så skal man være korrekt registreret på Swift Power, da det er der, alle resultaterne bliver opgjort. Husk at byde ind ud i chatten med spørgsmål, insiderviden, rygter og alt muligt. Vi elsker, når I er med i chatten. Og i dag, der har bedste spørgsmål, det bliver belønnet med et managerhold til UAE Tour, som starter her på søndag, og det er udløjet af feltet.dk. Sidste uges race, der var vi lige 5 gange over Grand Central. Det var så come reverse. Var det ikke sådan, Alex? Jo, sidste uges race var jo en klassiker, som vi har set nogle gange, så ja, det, jeg vil næsten sige, det er jo den hårdeste, der var siden den første afdeling, og det var også her, at det store forspring til Dennis Lok blev opbygget, så det bliver interessant at se nu, vi vender faktisk, det her ender, vi slutter faktisk med den nemmeste afdeling, og der er selvfølgelig også flest point på spil her, så det bliver interessant at se, om det kommer til at blive meget anderledes end de andre afdelinger, vi har set. Du ser selvfølgelig den nemmeste afdeling, altså ja, ruten er flad, der er ikke så langt, og så, men der er jo stadigvæk det her med, at der er en sprint for hver evig eneste omgang, der skal køres. Præcis, altså, vi snakker nemmeste i forhold til højdemeter, men det er rigtigt den sprint, der kommer, altså 4,1 km rundstrækning, så der er hele tiden en opbygning mod spurten, og der er hele tiden mulighed for kontraangreb lige efter spurten, så det kommer til at gå stærkt, altså, jeg tænker, over 50 i snit kommer til at blive kørt på den her rute her. Eneste udfordring, der er på ruten, er jo den bakke, som er lige op imod mål. Og det bliver også rigtig interessant at se. Hvis man kører den dernede fra hver gang, vi så, hvor hårdt det var sidste gang for Dennis Lok at køre alle de spurter. Så hvis man går efter alle 8 spurter, plus man skal køre finalen, så kan det godt være, at man har ud i benene til sidst. Ja, nu er vi allerede snart snakket hele ruten igennem. Så kan vi lige så godt tage resten. Nu snakker vi om, der var den her lille kicker, inden du kører ind. Ja, altså når vi kigger på ruten, så er den jo pandekageflade på nær. Der er en lille bitte kigger på vej ud af vulkanen, som ikke rigtig har den store betydning. Så kommer de her hårdnålsving, og det er der, man kommer helt ned til havniveau. Og så kører man helt flat langs strandpromenaden, og så er det, man drejer til venstre op i vulkanen. Der har vi de her 5-6% i 200-300 meter. Efterfulgt af, at den kommer i små ramper op imod spurten. Det er derfor, at spurten er så svær, fordi den skal nærmest køres. Hvad vil du sige, Claus? 600 meter ude, hvis det er fuld finale. Men det kan man ikke gøre i de indlagte spurter. Nej, lige så, præcis. Det bliver interessant at se, hvordan de taktiske... Også at den er så kort, om de så når at restituere på vej tilbage og skal ind og køre finalen, eller om vi ligesom ser, at de sidste to omgange bliver kørt sådan lidt konservativt, så man sparer sig til finalen og sådan noget. Jeg glæder mig faktisk til at se det. Vi kan også se, at der er måske 4-5 stykker, der kommer afsted og tager alle pointene. Ja, jeg tror i hvert fald, vi får... Jeg ser, at de kører helt vildt de første 2-3 omgange, og så tror jeg, at der bliver nødt til at falde en smule ro over feltet på et eller andet tidspunkt, men der er jo stadig de her 10 point på spil hver eneste gang. Og det er her, muligheden for angreb kommer, og så tænker jeg især de sidste 2-3 omgange, lige efter spurt, komme med et kontrastød der, snakke sammen på Discord med sin holdkammerat, og komme 2-3 mand og køre fuld gas der. Det kan blive altafgørende, fordi at feltet vil også blive mindre og mindre, jo længere vi kommer ind i løbet. De ser fuldstændig. Vi skal lige, skal vi lige prøve at tage... Ind i chatten, at der er 9 spurter i dag. Ja, det er rigtigt. 9 spurter, fordi at, vi har efter lige den, der har vi den første spurt. Ja, så 9 spurter ja. Plus den sidste spurt. Ja, okay. Det er bare 9 omgange, så tænker man 8 spurter. Men det er rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Så der er faktisk, så jeg er 90 point på spil, så det gør det så bare endnu mere åbent i forhold til den samlede stilling. Uha, det gør det jo ikke bedre. Der er endnu mere nervepirrende. Prøv at se, vi tager lige stillingen i A her. Og som Alex startede nu med at sige, var det 36 point udregning mellem Andreasen og Lok her. Og så kun 2 point ned til Niklas, som jo også er vanvittigt hurtig. Så allerede her, altså det er nok, ja det er top 3, jeg ser køre om førstepladsen. Men ellers er der jo ikke de store... forskel, når man kigger på pointene i forhold til, hvor mange point der er på spil i dag. Så det bliver rigtig interessant at se. Og jeg tror, de indlagte spurter kommer til at blive altafgørende, eftersom de selvfølgelig udgør et større pointantal end at vinde selve afdelingen. Ja, jeg er fuldstændig. Vendelbo har sat sig ret godt på førstepladsen her i B.
efter så der overgår han jo så rykket op i A-klassen og ikke må køre med i B-klassen længere. Så er det jo Vendelbo og Teibel, der den står mellem i dag. Der er nok lidt for langt ned til Talbom Petersen her, der, at han kan nå at hente den hjem, tror du ikke, Alex? Jo, jeg tror, at, at det bliver rigtig svært at komme og få alle de her point kørt ind på i finalen. Præcis. B-klassen. Der har Mikkel Skovbo sat sig pænt på toppen her. Og efterfulgt af Marcinella Di Nardo. D-klassen. Bjerke, Hukqvist, Sigurdsson. Også det var sådan, den stod i sidste uge. Det er spændende at se, om de kan få det afgjort i dag. Det ligner, at Michael han har et godt forspring her. Brandt har cementeret det, og jeg tror næsten ikke engang, hun behøver at stille op i dag, gør hun. Nej. Det er noget af et kæmpe forspring, vi ser. Ja, det er også mange flotte pokaler, hun har, så det er. Det er rigtig, rigtig flot kørt ned til, og så har hun jo et godt spring ned til Nikolajsen og et sted. Det er, må man sige, det er imponerende. Claus, jeg ved ikke, om vi lige kan nå at kigge på A-startlisten. Bare lige hurtigt her med 2 minutter til start. Ikke, kan vi i hvert fald. Er der noget, der springer dig i øjnene? Jamen altså, det første, der springer mig i øjnene, det er jo helt klart fordelingen af holdene, når vi kigger på, altså nu har jeg bare taget den efter Swift Ranking, men der har du bare PO Auto og Fusion ECT, og så skal du helt ned på, du skal godt nok langt ned for at finde en fra et andet hold. Jeg tror, Mikkel Reder er den første, der ikke er på et af de to hold. Så lige nu kigger vi jo bare lige holdene samlet her. Fusion ECT stikker ret talstærkt op for at støtte op om Lok i dag. Må vi jo formode, at det er det, de gør. Og så har vi PO Auto også stærkt op i dag, og de skal selvfølgelig ud og hente pointene og sørge for, at Lok ikke får pointene. Køge Sportsterapi er også med. Team Cycling Power, det her nye Roskilde-baserede race team på Swift, som også stiller større og større talstærkt op og får også hentet nogle point og rykker også godt op ad i ranking point. Og DZR selvfølgelig også med. Vi skal nok få for alle rytterne at se i dag det. Over på startstregen er der 1 minut til, at A-klassen starter. Så vi lige ser, og så er der 2 minutter til, B-klassen starter. Der er 206 på startstregen, 207 på startstregen i B i øjeblikket, 130 rytter til start i A. Hvis der var lige så mange ude til licensløbende i felterne, ja, der, så... Oh, der er ingen tvivl om, at jeg tror også, at ruten i dag tiltaler en hel del flere. Selvom vi godt kan lide at se nogle af de hårde cykelløb, så tror jeg, for mange er der mulighed for at sidde noget længere tid i feltet i dag, eftersom A-klassen kører så stærkt. Og så ved jeg jo, jeg ved ikke, om vi kan teste allerede nu, men jeg ved jo, at du har fået et nyt cam op med Frederik Muff, hvor vi rent faktisk kan se, hvor langt der er tilbage til målstregen. Det er desværre ikke noget, jeg lige kan teste lige nu, men vi skal prøve. Okay. Vi har i hvert fald prøvet at få ind, sådan, så vi kan se noget mere specifikt på hvor langt der er tilbage. Det døjer vi jo tit med, at vi ikke kan se, hvor langt der er tilbage i de forskellige klasser og så videre. Men det skal vi prøve at teste igennem i dag og se, om det er noget, der virker. Nu er der 1 sekund til starten, og der er jo de her 3 kilometer i lead in. Er ikke sådan? Jo, er det 3,4 eller sådan noget? Ja, 3,4, ja. I lead okay. In. Starter hernede ved Oceans Boulevard, den velkendte start, som alle kender, og så får vi jo faktisk en lille bitte stigning, inden vi så drejer til højre, i stedet for normalt kører og man hen i SS. Så drejer vi til højre og kører over på Vulkanøen, og så starter løbet for alvor der. Men på grund af den første spurt allerede her, kort efter at vi kommer ind på Vulkanøen, så tror jeg også, at vi ser allerede 53 km i timen, det er det, vi snakker om de kan holde 50 i snit. Det er trods alt et langt løb, men med 130 rytter til start, det er også med til at holde farten højt i feltet. Jeg tror heller ikke, det er umuligt, at vi kommer til at se nye omgangsrekorder. Jeg tror, var det også, der snakkede om det den anden dag, om at vi måske ikke får nogen at se nogen af den hurtigste 9 omgang, der er kørt på Vulkanen i dag. På grund af de her sprint, simpelthen holder farten virkelig, virkelig højt op. Vi kan også se, at vi har Hindsgavl og Kabel med i dag, og min gamle marker fra 6S-banerne, Jesper Mørkøv. Michael Mørkøvs lillebror er også til start, ser det ud til. I. Rigtig mange kontinentalrytter er også til start fra DOS og Koloki. Så dejligt at se, at mange af de store stjerner, vi ser på landevejen, også kommer ind og kører med på i e-cyklingens verden.
Og, og det er rigtigt, som du siger, Claus, det kunne være rigtig dejligt at se. Yes. Så mange rytter til felterne i, ude i, i DSU's licensløb. Hvis du hopper op på mit camp, så kan vi se Christian Moberg, sportsdirektøren og Kohlekvik sætter sig frem. Jeg har en idé om, at han har tænkt sig at brænde alt sit krudt af ret tidligt i løbet. Men, det har vi set før. Ja, lige, han kan godt lige vise sin rytter, han stadig kan træde. Så han skal lige frem og snuse til fronten. Ja, i sidste uge, der havde vi også Andreas Lund, som var med, og jeg var jo hård til at udråbe Muff som vinder, og det var Muff også selv. Andreas, han har faktisk lige skrevet til mig nu, at nu er der styr på dual recording, og han var lidt ked af, at han blev sendt i miskredit i sidste løb, men det var også fair, at vi valgte at diske ham, fordi han ikke styr på reglerne, men han er startet i januar på Swift, så han har ikke prøvet så meget indtil videre i det her univers, så men fedt, at der er styr på valideringen nu, og så håber vi, at Andreas han giver en gas i aften, og hvis han vinder i aften, som han selv siger, at han gør, jamen så må vi jo anerkende sejren. Ja, præcis. Der er ingen tvivl om, at det kræver noget tid lige at sætte sig ind i valideringen, når man er i toppen af A-klassen. Altså, for mange andre ryttere, der kører, lad os sige, midten af B, midten af C, så jeg kender i hvert fald mange, som ikke kører med dual recording, så det er jo primært noget, der bliver krævet i toppen af A-klassen, især når hvis man begynder at køre Uno X Cup eller Premier Division med Swift og så og nogle af de andre store løb på Swift. Han skriver også, at han er i øjeblikket ved at i gang arbejde på sin lejlighed, som er fuldstændig splittet af, og så sender han nogle billeder af lejligheden, som hvor man kan se, at der er gulv og vægge og sådan noget, der brækker helt op. Så han har nok andre ting at tænke på, og han bruger kun Swift som et alternativ til landevejen, fordi han er som sagt en rigtig god landevejsrytter. Prøv at se, hvis I lægger mærke til, at det er en meget lille ting, men op for oven af skærmen her, hvor der står Watching F Muff, der har vi sådan en lille bar, der står Lead In. Lige nu kan I se, vi er stadigvæk ved at køre om til den her rute her. Det betyder så, at det er det her, vi kan gøre i dag. Da I kan se, lige nu er vi bare stadigvæk på Lead In omgang. Der er 38,6 km tilbage til mål, og det er fra Frederik Muffs position. Han er ligesom vores motorcykel ude i feltet i dag, så det er ham, der ligesom er vores GPS, der kan se, hvor langt vi har tilbage til mål. Ja, det kommer til at betyde rigtig meget for os i dag, fordi det er meget nemmere at have det overskud, i stedet for at sidde og tælle omgangen, at vi rent faktisk kan se, hvor langt der er tilbage. Og prøv at tænke på, hvor nemt det ville være for Swift at implementere det for os, der ligesom streamer det. Men nu har vi så fået det gjort ved at bruge Frederik Muffs kamera, så vi får en unik mulighed for at lave det streamingværktøj, som Swift ikke har lavet her. Ja, selvfølgelig. Tak for, at rytterne hjælper os så meget med at lave de her streams. Ikke nok med, at de sender vores deres fede paincams hjemmefra. Et af de fedeste pain caves, jeg har set. Det er der Muffes her. Prøv at lægge mærke til nede på bordet. Der er simpelthen et klistermærke lavet af selve Vatopia-plakaten, så vidt jeg husker. Han har sin Kohlekvik-trøje hængende over bagved. Nu starter vi. Den første her, Alex. Jeg spurgte den. Vi er på vej op ad bakken her. Der kommer de her 5-6%, vi ser som max. Max er ude lige her omkring. Og vi ser, at Dennis Lok sidder helt perfekt fremme og vil tage lidt point. Simon Nielsen sidder også rigtig godt fremme her. Og lad os se, vi snakker om, at man kan ikke køre spurten helt hernede fra. Vi ser også Moberg og Nørtoft sidder fremme. Men som sagt, du kan ikke køre spurten helt fra bunden af før til aller sidst. Men timingen af det her, Claus, det er så svært. Den er så svær, fordi den stiger i to ramper til aller sidst. Klussen, han kører med 10 watt per kilo. Prøv kører den så fort med Hebe på hjul. Altså, prøv at se fusionsrytteren. De har helt sikkert en taktik, at de skal... Hebe tager den, tror jeg. Og Niklas Pedersen ind på andenpladsen, og Lok. Det bliver meget, meget tæt, men nu, hvem er det, der kommer her? Simon Nielsen kommer frem og tager den. Raketten fra Odense. 1-2-4 til fusion ECT. Så... Det kan godt være, at Simon Nielsen han satte sig simpelthen på spurterne, og dermed ved at hjælpe Lok ja. I den samlede. Ja, jo færre point PO Auto får, jo flere point får Lok, så længe han kan holde sig frem i de her spurter her. Ja, men det var det, vi snakkede om, inden streamen startede. Jeg vidste jo selvfølgelig ikke, om vil Simon prøve. Han kan jo vinde den
samlede afdeling her ved at vinde spurten til sidst. Men det ser ud til, at de kører 100% for at tage så mange point fra PO Auto. Så det bliver et rigtig spændende opgør mellem PO Auto og Dennis Lok. Og det bliver rigtig meget holdarbejde. Det bliver ikke bare Dennis Lok mod Bjørn Andresen og Niklas Pedersen. Det bliver Fusion ST mod PO i aften. Så super spændende med de her mange indlagte spurter. Det bliver interessant at se, om det er sådan her, de har tænkt sig at gribe det hele an fra Fusions side. Og så tænker jeg, hvis PO Auto de er klar til at stille om og måske komme med nogle angreb, når vi kommer længere hen. Han er altså orange tal lige nu. Altså nu. Det er i B, prøv at se her. Det er B-klassen, hvor vi kigger, hvor Fisher King han ligger hårdt ud og starter den første foran Jakobsen. Og det er faktisk Teibel, der henter point foran både Talbom og Vendelbo her. Så det kan være, at Teibel har sig en ting, han gerne vil i dag. Malte, han byder ind med Christian Porup, han vinder i B, så ved vi det. Nå, jamen så. Jeg vil jo bare lukke stream nu. Kan jeg også lige fortælle, hvem der vinder i A? Så kom med det, så kan vi godt lukke ned. Ja, selvfølgelig ud til at bare komme med nogle bud på, hvem vi tror, der vinder, hvordan taktikkerne kommer til at se ud blandt de forskellige hold. Vi ser allerede, at der er en del rytter, der er sat. Jeg prøver lige at hoppe ned og se, om jeg kan finde nogle af dem. Men det ser ud til, at de kommer stille og roligt op igen. Feltet kører meget stille og roligt imellem de her spurter, fordi de ved, det bliver så hårdt. Dem, jeg kan komme ned og finde en af de næste grupper. Ja, vi ser stadigvæk Heby, der sidder godt placeret midt inde i feltet her, men han træder stadigvæk 270, 320, 330 watt her, en puls på 173. Ja, vi har omkring 90 rytter tilbage i feltet. Og jeg tænker, at der ryger en 5-10 stykker på hver gang, vi kommer hen til spurten, netop fordi det går så mega stærkt, og du har den her kontrabak, der kommer 600 meter fra målstregen. Og Bo Nielsen, han spørger om, efter der kommer flere løb på feltet.dk. Det kan vi også godt afsløre. Det gør der. I marts måned, der kommer der en kop, der hedder Keramika Speed Cup, som vi laver i samarbejde med Keramika Speed. Så følg med i næste måned. Og DSU laver også deres egen cup, Scandinavian Cup, så allerede på onsdag starter den, så der kan man også deltage. Og Claus, hvordan er det, den her nedkørsel her, hvor meget kan man nå at restituere på den? Altså sådan, kan man slippe den helt og supertok, eller hvordan har du det med den der korte nedkørsel der her til strandpromenaden? Ja, altså du kan godt time den og så lige få et par sekunder supertok, men et par sekunder, hvor du lige står stille, og så stræder igen, så du lige så godt holde benene i gang, og så. Så du mener ikke, det kan betale sig at. Nej, jeg gør det ikke. Ikke her i hvert fald, hvor de kørte lige før, hvor de har den her lille enkle hårnålsving ned. Det plejer jeg ikke. Det gælder om at finde alle de små steder, hvor man kan spare nogle watt her, så altså, det kunne godt være, at der var et lille trick der, hvor man kunne spare 2 sekunder, hvor man lige kunne spare benene, men at det, for mit vedkommende, der ser det også ud som om, at det giver bedre betalelse at holde den kørende, i stedet for måske at falde lidt tilbage i feltet, fordi at positionskampen her er så intens, som vi også kan se her, 51 km i timen, 300-400 watt for de fleste ryttere, for at bare holde sig fremme her, hvor vi drejer til venstre, og positionskampen begynder op ad bakken, hen mod spurten. Og Mads Søndergaard, han byder ind med, at han tror, at Amde vinder i dag, så det er også et rigtig, rigtig godt bud på den her rute. Ja, vi har jo 2 interessante løb. Den samlede stilling, og så selvfølgelig, hvem der vinder på stregen. Men eftersom at det ser ud til både PO Auto og Fusion, de går 100% efter at køre på deres respektive rytter, så tror jeg, at fokus ligger meget mere på de indlagte spurter, end det måske gør i nogle af de andre afdelinger. Ja, og der er rigtig så mange... Så bliver der åbnet. Tolbøl åbner den først denne gang. Ja, det er Tolbøl for, og Niklas kører en lang spurt her, men han vil heller ikke gå for dybt. Nu tog han fronten. Langt ude. Vi kan se, at han vil helst ikke over 1000 watt, og nu kommer Oscar videre på siden af ham. Og Bjørn Andresen kommer. Ser ud til at blive hvid foran. Ja, vi holder den Bjørn godt. Og Niklas på tredjepladsen. Og hvem var det Heby, der tog fjerdepladsen? Hvor ser vi Lok henne? Er han kørt ud? Jeg tror, at Lok måske laver en klassisk taktik med at køre hver anden spurt. Det er helt dumt. Så har vi så er det Fusion, der tager spurterne næste gang, og så PO rundt, og så kører vi ellers den vej. Så afgør de den på stregen, måske. Jamen, det var da også et spørgsmål om, man kan ikke holde den 100%, men en god taktik til for eksempel på indløb på banen, der er jo at køre efter hver anden spurt, og så hvis man har
diamanter i benene, så begynder man at tage nogle flere, når man kommer længere hen. Interessant her, prøv at se, Nim han åbner faktisk ud og prøver at holde den på. Han får Hennebæren og op, Sordal. Presset er jo også på PU Auto, fordi de har så mange point, de skal hente. Så derfor tænker jeg, det dem, der skal spille hårdest ud her i starten. Og de vil gerne med. Ja, jeg tror, det er tidligt. Vi har ikke engang kørt 10 km. Jeg tror ikke, feltet er mørt nok, til du kan komme afsted. Men ideen er god med kontra lige efter spurten. Den er rigtig god. Vi skal bare længere hen i løbet. Vi kan se 32 km tilbage her. Jeg vil sige, at vi skal ind for de sidste 15 km, før at det har en chance. Men det kunne være en mulighed for PU Auto, hvis de ikke er inde på det er det, de skal gøre. Hvis de ikke er inden for... Ja, hvis de ikke er inden for 10 point af ham inden sidste spurt, så ved han jo godt, at han bare skal sætte sig på Niklas og Bjørn. Og så er det svært at lave det her store forspring. Så der skal de prøve at spille ud og få sendt. Det bedste vil jo være at få sendt Niklas eller Bjørn afsted sammen med Muff og Knudsen. Nogle andre rytter helst. Og så at Dennis han ikke er med. Så de kan måske tage to af de indlagte spurter, uden at han får nogen. Det er sådan noget, de skal håbe på. Ja. Thomasen spørger, viser I også de andre rækker? Og det vil vi rigtig gerne, men det er rigtig svært for os i aften, fordi der køres 5-9 omgange, og det er forskelligt fra klasse til klasse, men vi prøver at gøre det så godt, som vi kan. Et godt eksempel, det er, at for eksempel nu, da jeg gerne vil skifte ned til B-klassen her, og simpelthen at vise stemning. Vi kan prøve at hoppe dernede. Nu fandt jeg dem lige også. Prøv at se, de er allerede næsten ude af vulkanen. De er kørt ud af vulkanen og om på den anden side. Så de haler næsten ind på A-klassen. Det er jo svært. Vi må prøve at se, at vi kan få opløbet fra B-klassen måske. Ja, vi når så meget, vi kan. Det lover jeg. Ja. Så er der Christoffer, han spørger, er det tilladt at bruge ligge- eller sidecykel til Swift? Man udnytter musklerne bedre, på, når man ligger ned. Det er det vel ikke. Når man sidder derhjemme, tænker du? Ja. Det er ikke noget, jeg overhovedet har tænkt over, men jeg har da aldrig hørt, at det ikke skulle være lovligt. Nej, altså, det er jo egentlig et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror ikke, lige den her kop er der ingen regler for det. Altså en vatmåler og en vatmåler, om du presser med fødderne liggende, eller på hovedet, eller står på hænderne. Det tror jeg også. I godsøjen ligegyldigt, som det er hvis nu. Hvis du kan producere de vat, så tror jeg egentlig, det er lovligt, og hvordan du end producerer dem, så længe det bare er dig. Så tror jeg egentlig ikke, at der er noget om det. Jeg har i hvert fald aldrig hørt nogen brokser over det på Swift. Ej, og hvis der kan være en home trainer inden under liggecyklen, så kan det vel godt lade sig gøre. Ja, man ser flere. Der er flere. Der er også en, der følger os ind i chatten her en gang imellem, som kører på hans liggecykel og har kørt med i D-klassen i her. Liggecykel, som så er en håndcykel for ham. Så det kan man godt. Der sidder også typisk en wattmåler på, eller den kan spændes i traineren foran. På den måde. Vi er på vej ind på tredje gang. Tredje gang op i bakken. Så nogle power-ups, der bliver brugt her. Moberg er med nu. Ja, jeg sidder, og selvfølgelig man sidder langt fremme her. Kører selvfølgelig for sit hold Fusion ECT imod en af hans egne ryttere, Frederik Muff, så det er jo en interessant duel, de har der, sportsdirektør mod ryttere. Så rigtig langt fremme, jeg ved ikke, om han tænker sig at køre spurten. Nu kommer Bjørn Andreasen med 10 watt per kilo, ser det ud til. Hvem Lok åbner. Dennis Lok, han kører en lang spurt. Det er jo det, vi siger, hvad anden spurt ser det ud til. Er strategien. Og han får slået et lille hul. Der bliver han også svært at lukke. Tolbøl med. Men Tolbøl skal selvfølgelig ikke lukke det her. Det skal, han skal bare lade ham få hullet. Nu kommer Niklas kommer flyvende. Og tager 10 point her. Foran Lyne og Litton. Så der var det en lille sejr til PO. Så jeg tror slet ikke, Lok fik nogle point. Det gør han heller ikke. 10 point ind her. Og det var faktisk en... Han havde faktisk fået hullet, men det var faktisk en fusionrytter, der lukkede hullet op. Ja, det ser det i hvert fald ud til på vores skærm. Nu er det jo ikke alt, der sker på, som vi ser, som det lige er det, der sker på selve serveren. Men det så det i hvert fald ud til, at Tolbøl ligesom hiver PO-gutterne med op.
Og der er skabt et lille hul, nogle små huller her igen. De kører ikke videre på den, men man kan godt se det, Claus, at den mulighed, den kommer til at være der så mange gange. Fordi og jo mere træt det bliver, ikke? Jo, så hvis de bare kører den lille smule videre på den. Og igen, jeg synes, det er for tidligt, så jeg vil ikke gøre det, men også nogle af de andre rytter, som måske ikke engang går efter det indlagte, som Hindsgavl, kunne være interessant for ham jo at forsøge et eller andet. Og jeg forventer virkelig, at Frederik Muff også prøver et eller andet, men nok i samarbejde eller efter aftale med Niklas og Bjørn i forhold til den samlede stilling. Det ville jo være en genistreg, hvis det kan lade sig gøre for PO Auto at komme afsted med ham, Frederik Muff, Bjørn Andreasen og Niklas på de sidste to omgange. Det vil, men så får vi nok se hele fusion holdet op og prøve at lukke dem ned. Det tror jeg også. Og se, hvad lille feltet allerede er, og vi snakkede om, at det var den nemmeste rute. Eller jeg snakkede om det, i hvert fald på papiret. Og der er 70 rytter tilbage. Og det er næsten halveret. Og Niklas, der sidder allerbagerst. Rigtig god til at være økonomisk med sine kræfter. Han ved også godt, nu kan han godt tillade sig at sidde dernede, fordi dem, der er tilbage, det er trods alt nogen, der kan træde. Så han er ikke så bange for at blive placeret i en gruppe, hvor han skal lige pludselig skal lukke et hul. Det er, han er rigtig stærk, Niklas, til at se det der. Altså, han kan tit slippe godt afsted med at sidde helt bag os, og så spare på kræfterne, og så være der, når han skal være der. Ja, det er jo noget, man bliver nødt til at køre. Altså, man skal køre Swift så mange gange for at turde gøre det der. Altså Claus, det må du også fra din erfaring at sidde dernede. Det er vel nervepirrende, hvis man ikke ved, hvem der er, der sidder foran en, og ja, om de kan holde hjulet. Lige præcis, det er det. Men altså, han stoler så meget på, at han lige kan træde fire gange, og så er han op igen. Så. Og han er blevet så god til det. Vi har fået hul igennem til damerne, som ret atypisk sidder en 13-14 stykker her. Ja, det er dejligt at se et stort damefelt. 36 rytter til start. Ja. Og Sascha, hun skriver, at Dina Mønsted vinder i dag. Så ved vi også det. Hey. Jeg kigger lige ind på Swift Power Live, bare lige for at se, om Prime's opdateret indtil videre. Der er to, der er opdateret, og første gang, hvor målstregen, der var der også gravid, der vandt foran Bjørn Andreasen og Niklas Pedersen på tredjepladsen. Anden gang, der var Niklas Pedersen foran Lison og Daniel Lyne på tredjepladsen. Så ja, Niklas har taget 14 point på de to første spurter. Og vi savner lidt Tolbøtte i chatten. Han plejer at være god med insider-viden, når han sidder og følger med i de her streams. Kører ikke stærkere, han godt kan skrive, mens de kører. Eller? men man kan virkelig se, det betyder noget, det her løb for fusionsholdet. De vil have den her samlede sejr. Nej, ikke tvivl om, at det er en kamp mellem de to stærkeste Swift-hold i Danmark, så derfor der er jo rigtig meget prestige på spil i forhold til, hvem der kan tage den samlede sejr her. Det er også noget, vi kan mærke på holdene, at det her løb, det virkelig betyder noget. Så er vi inde på de sidste 300 meter, 400 meter til spurten. Og de venter længere og længere, for de ved godt, at fordi den netop går op ad bakke, så er det rigtig, rigtig svært at time den. Jeg tror, Dennis Lok kan gå efter den her gang. De må blive gode til det, så mange gange de skal køre den i dag. Ja, de skal få timingen til at sidde i skabet til allersidst. Rodin åbner og har Tordal med ud. Så kommer Nielsen. Ja, det bliver Simon Nielsen foran Falfors. Niklas. Nielsen, Falfors, Niklas, Falk, Lok. Det er også en god hjælper, Lok, han har fået ind i dag med Simon Nielsen. Ja, det er super perfekt til den her rute at have en hurtig mand, fordi hvis Dennis ikke føler, at han kan slå Niklas i spurterne, så kan Simon gå ind og sørge for, hvis det ikke får 10 point. Ja, jeg kan godt se, hullet er stort, ja, faktisk.
skal de sidde med? Lok skal jo blive ved. Han skal jo sidde med her, når de kører. Ja, det er for langt ud, Claus. Jeg tror simpelthen ikke på, at de tør at gå dybt. Men jeg forstår godt. Der er nogle gutter med, der kan. Nim, han vil også gerne lege med. Ja, ja, men altså muligheden er der. Men de gør det ikke. Men det her, det kommer til at ske igen og igen. Og vi har kørt her 18 km, så med 24 km tilbage, der tror jeg simpelthen ikke, at de tør åbne op. Men det kommer på et tidspunkt. Det tror jeg simpelthen, at de bliver nødt til at prøve PO Auto, fordi lige nu, så får de ikke nok point i spurterne. Jamen, jeg tror egentlig, at Niklas har hentet ind hver eneste gang. Indtil videre har han ikke. Jo. Ja, jeg prøver lige at tjekke Swift live igen. Ja, altså, så Niklas har jo så tredjeplads, en førsteplads og en tredjeplads. Så han har slået Dennis Lok. Det eneste, han har her, det er en femteplads og en... Eller en sjetteplads og en femteplads, så... Ja, indtil videre, der har han jo hentet 16 point ind. 17 point ind på ham. Så det nærmer sig. Ja, det er for mig. Så det er ikke engang sikkert, at de behøver at lave det her til sidst. Det var kun hvis, at det var for svært for Niklas at køre alle spurterne, at det måske den taktik. Det kan være, det ender med at blive omvendt. Se her, det fede cam nede fra Vendelbrøen, som tager den her. Jeg vil gerne have den med hjem. Fedt, fedt. Stærkt kørt. Og det kan være, det ender med, at det simpelthen er Fusion, der skal ud og lave det her angreb til allersidst. Vi må lige prøve at bare lige en hurtig hovedregning, når vi nærmer os de sidste tre spurter. Men indtil videre, hurtig hovedregning, 17 point, har Niklas sendt ind. Igen fedt, tak til rytterne for at dele deres fede paincams hjemmefra. Og hjælper til med at give os en masse info og få den her stream til at være så god som den. Claus, tror du, at det kommer til at have nogen indflydelse på løbet, når vi kommer til finalen? At vi har både, jeg tænker, vi har en del rytter, som måske slet ikke har kørt nogen indlagte spurter, som kun kører efter at vinde selve afdelingen på stregen. Altså en Hindsgavl, en Karp. Jeg ved ikke, om det har en betydning i dag. Er det det, du mener, eller? I forhold til indlægning, så at de påvirker løbet, ikke? Altså bare, at de påvirker løbet i finalen. Fordi de har jo flasker ben end alle, både PO Auto og Fusion, som nærmest bruger hele holdet på at køre den her dyst om den samlede stilling, og så er der altså nogle rytter, der kan sidde og gemme sig og have lidt mere krudt til allersidst, for det kommer til at... Jamen, hvad tror du, sådan en som... Nu ser vi jo ikke Nørtoft, som er med i dag. Og, ja, og ikke er blevet smidt af Swift endnu. Det skete for ham sidste gang, så vidt jeg lige kan huske, at han faktisk bliver smidt af Swift og ikke når mere op igen. Ja, det, men han er sådan et bud som ham. Og ja, så tænker jeg også, Lund, som jo har styr på de ting, han skal overholde i dag. Ja, så der er nogle rytter der, som vi måske ikke lægger så meget mærke til, fordi de ikke blander men som vil have rigtig gode ben til finalen og ikke har brugt så mange kræfter som de andre. Det er sådan rigtig god, hvis man kan have en rigtig vild 3 minutters her, og så køre den udefra, ikke? På den sidste omgang. Ja, nu forudtager du, at det kommer ind til en spurt. Jeg tvivler mere og mere på en spurt, jo mere jeg ser, hvor splittet feltet er efter hver spurt. Jeg tror rigtig meget på et angreb enten på anden sidste, eller sidste gang efter målstregen, at der er nogen, der kører der. Vi snakker om Nørtoft her, sidste gang ind i banen her. Det er hvordan det klumper, lige snart de kommer hen over toppen. De kører 45 km i timen, 300-400 watt. Men der er ingen, der vil åbne her. Og det har vi jo set beviser på, at man kan komme langt ned fra på det sidste stykke, hvor den lige tager fat igen. Godt sted at sidde her, hvor Storm sidder, og så bliver der åbnet op. Og så prøv at se, hvor stærkt de rykker. Prøv at se, hvor hun... Udin igen, ikke? Niklas, 14 watt per kilo. Det er en slok. Så det bliver Niklas, der tager 10 point og 6 point til Dennis Lok. Så igen. Ja, så kan det er ikke nok jo. 21 point nu, han har hentet ind på ham. Og Bjørn Andreasen tror jeg tog 3/4 pladsen, men det kan vi lige vende tilbage til, når den bliver opdateret ind på Swift Power. Og igen, hvis vi kigger bagud, feltet er splittet i atomer.
og skal, det tager lige 500 meter før, at der er samling på tropperne igen. Så kan vi lige tage med et godt spørgsmål fra Mathias. Hvilke danske kontinentalrytter og professionelle rytter er centrale på Zwift-scenen, og har de fået nogle gode resultater? Vi har manden i billedet, Frederik Muff. Han er stabil kontinentalrytter og har vundet bronzemedalje ved DM i enkeltstart. Så han er absolut på den store scene, og det går kun en retning, tror jeg. Han er virkelig en god landevejsrytter. Kører de på den her, Claus? Ja, vi så over 500 watt i lang tid for Muff her, og så er det fordi, han mener det. Men man kan se, at der er nogen, der prøver bridge her, og venter de på, at de skal have Niklas med, og så kører de igen. Er Lok med i fronten her, Alex? Nej, han er ikke. Nej. Niklas sidder også nede i hovedfeltet. Kan du prøve at se, hvor Lok sidder henne? Er han helt smidt af her? Fordi så skal de jo bare afsted. Er Bjørn i den forreste gruppe? Er Bjørn Andreasen i den forreste gruppe? Ellers så, for Niklas, han sidder hernede i hovedfeltet. Ja, det er han. Ja, han sidder her. Ja, så for ham ville det være fint, men altså for Niklas sidder sammen med Dennis Lok nede bagerst i feltet. Men ja, Muff, han er et rigtig godt eksempel på en stærk kontirytter, som er også en af de dominerende på Zwift. Men ellers så er Follager jo et up-and-coming talent, som fik sølvmedalje til VM i Zwift, og så har vi Niklas Pedersen, som er tidligere kontinentalrytter, men nu faktisk primært kører Zwift. Det kan da også ende med at være flere penge i, tror jeg, på sigt, end at være kontinentalrytter. Der skal ikke så meget til. Nej. Så, det er en lav bare sæt. Ja, men altså... Jeg er helt enig. Jeg forstår, hvad du siger. Jeg tror, det bliver rigtig stort på et tidspunkt. Altså, at det er et spørgsmål om tid, før du kan leve af det, hvis du ikke allerede kan det for Canyon og lignende. Men, ja, bare med sponsorater og sådan noget. Ja. Skal de begynde at betale noget løn, og vi ser Movistar gå ind i, og det gaber deres egen e-sports team med lønninger og udstyr og hele lortet. Så, ja. Det er jo ikke særlig dyrt at have et e-sports hold. Du skal ikke have nogen... Du skal ikke have nogen lastbil, og du skal ikke køre ud til løb, og så der er en masse udgifter, du sparer der. Så derfor så er det attraktivt for mange. Ja, og det ville være rigtig attraktivt, hvis man havde team og lidt det, som PO Auto er ved at bygge op. Det er jo næsten Danmarks svar på Astralis for e-sport. Altså, og hvis de begynder at få coach og en massør ind til efterløbende og sådan noget, og de kan begynde at lønne rytterne, så er det jo næsten bedre end en kontinental kontrakt i dag. Om vi kan allerede se, at PO Auto, som ligger nummer 3, det er det tredje bedste hold i verden i øjeblikket, når vi ser på, at de kører i den bedste serie på Zwift, og ligger nummer 3 i øjeblikket. Kun overgået af Pro. Det var nummer 1 de første to afdelinger, tre afdelinger, ja. Det er nemlig korrekt. Og så er det småting, der skiller dem fra at ligge nummer 1 stadigvæk. Nogle som enkelte tekniske ting og sådan noget, ikke også? Og når der kommer mere styr på det, Canyon, de har jo masser af folk, der står rent for kun det tekniske og sådan noget. Så når der kommer mere styr på alt det der, ikke også? Så er det, jeg er jo mega stolt af at være dansker over, at vi har... sidder med så langt. Men vi har totalt nummer 2 og 3 i verden, så der er ingen tvivl om, at... Det har vi også. At de er et af de bedste hold i verden. Thomas, han spørger, hvad de drenge, de tjener. Det ved jeg faktisk ikke, efter han tyder til, hvad man tjener som kontinentalrytter, eller hvad man tjener som e-sportsrytter, når man er på kontrakt. Men umiddelbart tror jeg ikke, at det er ret meget. Det tror jeg ikke. Kasse energibar og en cykel. Som regel. Frederik Muff, Kabel sidder fremme her. Det ser ud til, at Heby og Tolbøl kører den her. Heby, Tolbøl. Og Lisson kommer og tager. Lisson, han tog den, og Niklas blev 4, så du ud til. Igen, smart af PO og så lige at bruge Lisson til den her spurt, når Niklas nu ikke sad helt fremme. Men hvad jeg kan se indtil videre, så går det jo kun en vej
for Niklas primært, som er den, der, kom, der er tættest på lige nu, på den samlede sejr. Ja, det... Han er meget hovedregning. Det er ikke noget for mig. Nej, det blev også meget overfladisk hovedregning fra min side af, men han har i hvert fald vundet 2, og det kan vi i hvert fald sige, det er 20 point. Og så er han blevet 3'er i 2, og det er så 8 point. Så det er 28 point, han har hentet ind. Ah, nu forsvandt de også. Hvor er den nye? Så Dennis Lok har taget 8. Ja, så 20 point. 20 point er der blevet hentet ind ud af de... hvad var det, vi startede med? 33. Det er ligesom splittet i 2. Det er splittet i 3. Vi har frontgruppen her på 4 mand, og så har vi en mellemgruppe, som vi skal kalde feltet, og nogen, der er ved at blive sat. Og de når op igen. Feltet er lige knækket dernede, man kan se. Ja, det er den godt nok. Så der... Og prøv at se, drengene her, de holder godt nok også på. Sammen med 6,4 og stilling med 5,5 watt per kilo. Og Tordal, som vi også ser den her... Hver gang er i gang med at lave udbrydene, og de har faktisk Niklas Pedersen sættende herop. Nå, ja, ham, okay. Ham. Det er, så begynder det. Det er først efter. Nu begynder okay. Det lige noget. Prøv at se, at han sidder bare på hjul, og de kører for ham. Ja, okay. Det, nu, jeg går direkte op, følger det forreste del af hovedfeltet, og vi ser det, vi forventer. Jeppe Tolbøl, Simon Nielsen, fuld gas. Det er Manu det her. Så nu er det... Ja, der bliver jagtet. Tre fra Fusion, der sidder fulde gardiner for at få lukket det hernede. Ej, det er et fedt løb. Altså, det er fedt. Det er bare... Nej, de stopper også her. Men det var et frækt forsøg. Ja, det var det. Hold 1 mod hold 2, ikke også? Bare køre fuld gas. Jeg havde slet ikke set, at Niklas sad deroppe. Jeg sad nemlig lige og lavede lidt. Tænk om de heller ikke misser, om de måske misser det nede i feltet, men der er de altså vågen, hvor vi nogle gange ser Fusion ICT lade tingene køre fra sig, men der er de bare vågen. Så godt set, og så fedt kørt. Men altså, det er også fedt, at det er 2 lige store hold, der næsten er til start i dag, og det gør, det gør noget for cykelløbet, og det er fedt, at vi får den her afslutning på UNEX Cup. Ja, som sagt, hurtig hovedregning, overfladisk hovedregning, 16 point er der fra Niklas op til Dennis Lok. Ja, det er... Ja, med 30 point tilbage på... Der er 40 point tilbage at køre om i din lagt, og så 60 på stregen, så stadig 100 point at køre om. Der er lagt op til en spændende finale. Og der. Så endelig følg med derude i chatten. Skriv, hvad I tænker. Hvem tror I, der vinder? Skriv, hvad I tror, der, hvem der vinder samlet. Så byd ind. Ja, Claus, hvis du kan finde Niklas, så sætter jeg mig på Dennis Lok, fordi nu er det rimelig meget de 2, vi er fokuseret på i forhold til den samlede stilling. Det var en god idé. Jeg prøver lige at sidde og se lidt, hvordan det går i andre løb. Her med 13 km til stregen. 30 km ind i løbet. Der begynder den her bakke stille og roligt at gøre mere og mere ondt. Den starter med, at du nærmest skal spurte over den, og til sidst så skal man ned på lille klinge. Også en tof. Ja, han sidder og sparer lidt på kræfterne. Det er også klogt jo. Altså, hvis jeg sad her, så ville det også være en strategi. Hvis jeg ikke var med i den samlede stilling, bare gå efter og vinde afdelingen. Og det er netop det. Den dynamik, tror jeg, kommer til at udspille sig rigtig meget til sidst, at der er nogen, der sidder med mere overskud end alle dem, der har kørt efter spurten. Her ser vi netop, apropos spurten, er det Niklas, der kører den fra front? 12-13 watt per kilo. Dennis Lok kører ind på en 4. plads. Pedersen, så Målø kommer op og tager point igen også. Tredje, så... Lok. 8 point yderligere. Det vil sige, at vi er nede på... Ja, så er der 8 point imellem dem. Plus minus. Ja, det,
Det bliver tæt nu, og nu peger pilen virkelig i retning af Niklas. Så. Til igen, 500 watt i front. Muff, han sætter mund og pres i feltet i øjeblikket. Den skal køres hårdt. Ja, Muff skal også bruges til et eller andet her. Men altså, det er jo, presset er jo mere og mere på, at Fusion skal komme med et angreb, og en PO-auto skal komme med et angreb. Hvis det holder, altså hvis Niklas bliver ved med at dominere. Ja, absolut. Eller tilbage i feltet igen her. Og PO-auto, de har altså vendt det lidt på hovedet nu, og nu er det dem, som ser ud til at løbe med en samlet sejr, det er Niklas Pedersen. Men vi har stadigvæk nogle spurter, vi har stadigvæk rigtig mange point på stregen. Og der er kommet flere spørgsmål i chatten. Hvem er den bedste taktiker i Swift? Det var et godt spørgsmål. Jeg synes, vi skal se det i forhold til at have god erfaring på Swift, så sådan en som Tolbøl, som er sportsdirektør, eller kørende sportsdirektør for Fusion i CT i øjeblikket, er rigtig, rigtig stærk taktisk, og kender alle banerne ud og ind, og hvornår man skal rykke, og kender alle algoritmer og alle de spil, så det er nok en af de stærkeste, der sidder med i feltet i dag, i hvert fald i A-klassen. Ja, så. Det er jo spændende. Vind på, han tør lige sved af panden der. Det får han også brug for nu skal de ind og køre. Er det den sidste spurt, de kører nu? Ej, de har jo 6, ikke også? Ja. Kun 40 mand tilbage i A-klassen. Ud af 133. Rasmus spørger, kan World Tour-rytter køre med? Og det kan de godt. Vi havde sidste år, der havde vi Magnus Kort med. Men i år, der er rytterne ikke i lockdown, og de er begyndt at køre på landevejsløb. Men vi har en professionel rytter med i dag, som er Hindsgavl. Det kan man faktisk se ude til højre. Der er der så et logo. Ja, det er ProBatch, der er ProBatch, når de er professionelle. Og Kabel, han har også stadigvæk sit ProBatch fra sidste år, hvor han kørte for NTT. Så World Tour rytter kan godt køre med, og så spørger han, kan amatører køre med? Og det kan de også. Det fungerer sådan, at man i Swift er delt op i nogle forskellige klasser. Ligesom på landevejen, som man kender fra licensløb. Det er en A-klasse, som er den bedste klasse. Og så er der ned til en D-klasse for herrer. Så der er A, B, C, D, og så er der en E-klasse, og det er så for kvinder. Kvinderne også. Også velkommen til at deltage i herreløbene, hvis de har mod på det. Så nærmer vi os anden sidste. Tredje sidste spurt. Ja, så vi skal nævne, det er en omgang tilbage i B-klassen. Kan jeg se. De kører i hvert fald endnu. Det er spændende at se, om der skal spares på det. Jeg sagde jo, at det var inden på de sidste 2-3 omgange, jeg forudsatte, at der kommer det her. Det første sådan rigtige angreb eller udbrudsforsøg. Så nu begynder vi. Jeg vil sige, at vi går ind i finalen her. Efter den her spurt. Og der der tror jeg ikke så meget på, at feltet bliver ved med at være samlet. Der tror jeg, der kan komme angreb, også på de flade stykker. Og især lige efter spurten. Søndergaard, han siger, at vi skal holde øje med Tidemand. Og det er Niklas, han går ikke for dybt efter den her. Det er klogt. Tolbøl er kørt. Bliver overhalet her. Stilling udenom. Men alligevel, det ser ud til, at Niklas kommer op og tager en tredje plads, en anden plads, en første. Plads. Det er genialt. Med Andreasen på jul, som begge får gode point.
Det var helt vildt smart af P-Auto simpelthen at stoppe. De så Niklas komme bagfra, stoppede og giver Niklas, hvad vi kan se i hvert fald, 10 point. Så nu skal der, altså hurtig hovedregning, så er de fuldstændig lige nu. Så de sidste 8 km cirka, de skal afgøre det der års UNEX Cup. Vi har altså to rytter, der er fuldstændig lige. Dennis Lok for Fusion og Niklas Pedersen for PO Auto. Og Kim, han byder ind i chatten. Jeg har et vildt bud, siger han. Jeg tror, Oscar ved, han tager den sidste spurt. Han sidder med hver gang, og så det er ikke et dårligt bud. Vi ser hans navn og hver gang i toppen, men der mangler lige det sidste. Ja, man kan jo håbe på, at de bruger så mange gode, eller de bruger så mange kræfter nu. Dem vi plejer at se i spurten, altså Niklas Pedersen, og vi har jo ikke forlærer til start i dag, så der er nogen, der som vi ikke ser, der kører med i de spurter. Nørtoft tror jeg rigtig meget på i dag. Ja, Simon Nielsen ser også ud til, at han ikke kører med i de sidste par spurter, så det kan også godt være, at han begynder også at satse på den sidste spurt. Ja, så skal det være fordi, at de tænker, at de har tabt i forhold til den samlede stilling, at de så går efter at vinde på stregen. Men jeg vil da ikke give op endnu på nogen måde, når det er så tæt. Prøv at se her, spurten starter allerede udenfor i B. Der bliver der åbnet op. 8,6 watt per kilo fra Sonne Schmidt her, som åbner den med en fjer, tror jeg nok det var, eller var det en arrow? Efterfulgt af Vibeck, som åbner op med sin arrow power up, og Martinsen på hjul, nordmanden her, får et godt hul. Men de skal stadigvæk, prøv at se, de skal stadigvæk op ad den her lille bakke her, før de når ind igennem. Der kan ske alt her, men de har godt nok et stort hul. Og de kører bare, de kører spurt igen. Se, der kører spurt. Og ser vi. Det er Vibeck, Mortensen, Vendelbo tager træeren, og Teibel lige efter. Hvis I har kørt så tæt hele vejen, er det næsten umuligt at sige, hvem vinderen er i B-klassen samlet. Jeg har et lille regnark på Lok og Niklas, som jeg kører følgende. Opdaterer konstant, når Swift Primes bliver opdateret, så A-klassen kan vi godt komme med en opdateret stilling, når vi kommer i mål her. Men Claus, tænker du ikke også, at det er Fusionen, der skal til at tage initiativ nu, og ikke bare sats på de her spurter, som det virker jo ikke til, at Lok kan slå Niklas nok. Det er simpelthen svært for Lok at slå Niklas på stregen. Ja, men spørgsmålet er, om Fusion kan få så mange ryttere foran Niklas, at det har noget af betydning. Jeg tror, at Lok bedste bud er at sætte sig på hjul af Niklas, og så lukke øjnene og håbe på det bedste. Men ja, det har bare været min taktik. Jeg ved ikke, om Tolbøl har noget i ærmen fra ECT-holdet her. Men det er også så fedt at se, at de bare kører på hinanden. Altså, de får virkelig ikke lov at køre, og det tror jeg også, PO Auto har set. ECT, de er over dem med det samme. Ja, absolut. Ja, der kommer helt sikkert til at ske et eller andet. Jeg tænker bare, sådan som det ser ud nu, hvis man lige har opdateret stillingen i hovedet, så er det Fusion, der skal ud og skabe angrebet. Men jeg tror, at vi får et eller andet at se fra Frederik Muff, når vi kommer på vi kommer ud på sidste omgang nu her, som vi gør. Ja, lige efter mål, der tror jeg, vi kommer til at se nogle kontraangreb. Sidste spurt, og så er det målgang. Ja, præcis. Jeg ved ikke, altså det er noget rigtigt Nørtoft, men der er i hvert fald en bror, der hedder Nørtoft, som har skrevet, at jeg tror, Nørtoft, han har sparet så godt at tage den til sidst. Hvis det er den rigtige Nørtoft, så er det ret sejt. Put in. Ja, iskold lige at sidde og skrive, mens man sidder i fronten af her. Is. Og desværre, det bliver ikke Andreas Lund, der vinder igen i dag. Han har desværre fået et dropout på home-træneren. Så han sagde, gammel spurgte den anden sidste.
Og Simon, han tager 14 watt per kilo, og det bliver mellem Simon og Lison der. Men det bliver Lison, Simon, Malø, Niklas. Og 2 point til Niklas her. Og det er nu, jeg sidder og kigger efter det her kontraangreb, der skal komme. Det er den eneste chance, der er. Jeg samler de front, men sidder det jo, som han skal lokke. Ja, han har helt tydeligt ikke kørt med i de her spurter de sidste par omgange. Så er der Bing Spike står der lige åbner op der. Det er godt nok stærkt kørt, hva'? Også en aeropower op. Der var hurtigt 2 sekunder til feltet. Det var det, vi har snakket om, at der var nogle rytter, vi overhovedet ikke har set, som blander sig i finalen. Ja, jeg ved ikke, hvor meget vi stole på den der, men... Allan Christensen, han byder ind med, at han tror måske, Jeppe Falk er en outsider. Det er også en hurtig mand. Vi har mange hurtige til finalen her. Og det ser ud til, at det bliver en spurt. Selvom Frederik Muff, han sidder fremme sammen med Lyne og kører hårdt tempo. De har skabt et lille hul. Det ser stille og roligt ud til, at de kommer væk. Kommer 6 km til målstregen. Nu har vi snart en vinder af Uno X Cup 2021. Men Claus, du mener ikke, at vi fokuserer hernede i hovedfeltet, ikke? Jo, det tror jeg. Jeg ved ikke, om Bing Spike Store har sat knallerten i dagens anledning. Moberg åbner. Lille okay. Raske føring her. Der er det Storm fra Cycling Power. Og Kabel er også stadigvæk med. Det kunne også godt være rigtig hurtig på stregen, hvis han kører efter det. Ja, altså Friis er en forholdsvis ny rytter. Jeg har set så meget til med Muff, der lukker den ned lige om lidt. Herinde, de ja, kører det er ind i. Ja, der kommer vi op på 60 km i timen, når vi kommer ned langs strandpromenaden, og der kører feltet så stærkt, at der skal du have et ret stort forspring for at kunne holde det her. Kabel sidder faktisk godt fremme nu, så jeg er meget spændt på, om han går all in efter at køre den her spurt. Og ellers er det jo, jeg tror mellem Niklas og Simon Nielsen i forhold til de to hurtigste. Jeg ved ikke, om du har et bedre bud, Claus. Nielsen er bare eminent hurtig. Han har også brugt nogle kræfter. Det har Niklas siddet med på også. Ja, og den er så svær, fordi man ved jo ikke, godt nok kan vi se nogle gange på deres pengecams, men vi ved jo ikke... Så bliver der kørt Fusion ICT, sætter den af nu. Tolbøl Nielsen er der, man kører. De vil ud og hente pointene, så det ikke er PO Auto, der får dem. De første point, de første 3. Ej, se lige her. De reagerer ikke. Jo, Muff reagerer lidt. Hennebær hjælper til. Det er jo... Kører en ordentlig egner, den her. Og de kører lige på bakken, og den holder ind i. Tolbøl falder af fra. Atomvand kører. De kører for Simon, ligner det. Ja. Oi. Kommer der lige en... Hvad sker der her? Der bliver der del med åbne op for P. Jensen her. Så vi holder os nede ved Simon, som... Ser ud til, at P. Jensen lige kører den hjem. Nej, han holder her. Ikke. Nu kommer Muff. Og... Ej, var det altså godt forsøgt udefra. Heby åbner. Måske ja, lidt for det. Tidligt. Det er for tidligt. Lison. Samme Falk.
Niklas han tog vist 3. 4. pladsen, hvad jeg kunne se. Vi får den heldigvis i langsom her. Men Lisong, ja. Prøv at se, hvor stærk Lisong han kommer her til sidst. Men Heby han kører den første over bakken der. Ikke med tæt på, han får den time godt, men man skal lige... Man kan komme til at køre alt for tidligt der. Og der får jeg skiftet kameraet rundt til Lisong. Og vi når ud på siden. Og Jeppe Falk, der kommer op på tredjepladsen. Og Fusion og Jensen, Palmarès og Lok kommer helt ned på en... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. plads, ikke også? Jo, og Niklas lige bagefter. Så jeg kører lige en hurtig igennem regnarket. Men jeg tror, at Niklas han ender med at tage den samlede sejr. Det tror jeg også. Ja, det må han gøre. Nu er det spændende. Lige umiddelbart. Han når, ja, tror du, han, så når han at tage den samlede sejr, uden at have kørt alle afdelingerne? Ja. Det er du ret i. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er rimelig imponerende. Der er lige en, der byder ind. Oliver Friis, som vi så, han er medaljetager fra VM i MTBO. Er det så mountainbike? Eller? Det tror jeg. Ja, så han er i hvert fald ikke helt ny på cykel, byder Morten ind. Fedt, I byder ind. Jeg tjekker ham også lige. Det er en 18-årig gut, som også har kørt lidt resultater i juniorklassen i Danmark, og han har kørt internationale starter i ude på junior landsholdet, så det er en stærk ung rytter, som også er kommet ind på Swift. Ja, og ordentlig egner han får lavet to gange, ser vi ham rykke fra feltet og skabe et godt hul. Alex, han regner og regner. Det er lidt. Ja, men, mit største problem lige nu er, at Swift Power Primes kun viser mig B-klassen. Ej, hvor ærgerligt. Men jeg har det sidste, jeg havde, inden at jeg fulgte 100% med i løbet, det var, at Niklas havde 307, og Lok havde 302. Det var det sidste, jeg havde. Så han førte der på det tidspunkt med 5 point. Jeg kan ikke huske, om det var anden eller den sidste. Den anden sidste eller den sidste af de indlagte. Jamen, det skulle komme Prime, så skulle komme fra A'en så længe. Ja, jeg venter lige. Vi må hellere være sikre på, at vi udråber den rigtige vinder. Ja, og ellers så er det vi sidder, det er jo noget, vi sidder og taster og tjekker nu. De rigtige resultater bliver udgivet på feltets hjemmeside, når de er talt rigtigt sammen, og al validering er lavet fra DCU's side. Og så videre. Mens vi sidder og prøver at regne lidt videre på tallene her, skal jeg prøve at se, om vi får nogle live data på. Desværre har vi heller ingen live data på, hvordan resultatet blev. I B har vi da nogle live data, så dem kunne vi da lige kigge på her. Eller nogle data på, hvordan det endte. Og der var, som vi så det, at Vibeke tager den foran Trun, Sannes Martinsen, Vendelbo ind på en tredje plads og Teibel på en fjerde plads. Larsson 5, Martin L 6 og Fischer King på en. KST er ret godt repræsenteret i toppen her. Mange rytter i top 5. Flot kørt af holdet i dag. De mangler stadigvæk at... Så er jeg ikke lastet opdateret. Så giv mig lige 2 minutter, Claus, hvis du lige kan holde gang i den, så kan jeg lige lave hovedregningen. Ja, i hvert fald. Vi hopper ind og kigger resultaterne. C og D-klassen er også færdig. Vi bare ikke komme frem. Men jeg kan i hvert fald sige, i E-klassen, der var en Meyer endnu en gang. Så det må jeg bare sige. Se. 5 sejre og samlet sejre. Ja, lige præcis. Ej, det er sgu stærkt. Jeg startede lige med dameklassen, imens vi ventede på dig. Så i dameklassen, der var en Meyer brændt endnu en gang. Det er... Den er kommet tilbage med en tæt spurt med, ligner det en 6-7, ej, de er sgu alligevel kommet 12 stykker tilbage til en spurt. Vi ser Gertrud Ries bagud med 3,6 sekunder, da du kørte over stregen, så I har kørt tæt i front i dag. Tak til. B-klassen er kørt i mål. Det var Gregor, Håkvist og Sigurdsson i dag.
Rosa er top 3. C-klassen. Masanek. Ja. Til Myra. Håber jeg, det skal siges. Og så Skovbro er så langt op, i hvert fald her på målstregen, at det ligner, at han vinder klassen. Men som sagt, alle resultaterne, de kommer på... Jeg har den, Claus, tror jeg. Tør du kalde den også? Jeg tror, jeg tog fejl. Jeg tror simpelthen, at Dennis Lok, han vinder ifølge min hovedregning, på, der er lige gjort på 2 minutter på i et Excel-ark. Så har Dennis Lok 309 point, og Niklas har 307 point. Hvem er Andreasen? Jeg har ikke regnet Bjørn med, jeg tror, fordi det er jo det, jeg tænker. Ja, okay. Jeg fokuserer på. Fordi det virker til, at Niklas har ikke lagt dem, der har fået flest af de indlagte. Så 2 point adskiller dem. Det er jo vanvittigt. Hvis det er rigtigt, ikke? Det er sindssygt. Og hvor er det fedt løb at se, at de kører mod hinanden som hold i dag, og virkelig tester hinanden til tænderne. Der er angreb, der bliver lukket ned iskoldt for de andre, og så er der angreb igen og bliver lukket igen. Det er super fedt at se. Og så er det så tæt i den danske top, når vi har nogle rytter, der er så stærke i forvejen. Det er lidt det, vi håbede på, ved at lægge så mange spurter til sidst. At vi så ikke helt kan nå at optælle dem sammen, og ikke får de ting, som vi ser, er jo ikke nødvendigvis det, som Swift, viser i resultaterne. Så. Men vi skal helt sikkert nok fylde op på alle klasserne, både A, B, C og D og E-klassen på Swift. Og Christian Fræser, der skriver artiklerne, han sidder også og regner lige nu. Jeg har lige regnet den igennem en gang til, og det er 4 point, men stadig Dennis Lok, der vinder. Hold da. Jamen, nu har vi målstregen her også. Der er lige Lisong, der tager første over stregen. Så er der Saki Yama fra Next Team Race. Og så er der Jeppe Falk, som tager top 3 her. Peter Rask Jensen fra Team TLK. Rasmus Borg Palmares fra 5. pladsen og logge ind på en 6. plads. 0,49 sekunder. Og se, hvor tæt de ligger de første 15 rytter. For 1,5 sekund over målstregen. Den måde, vi kan se, at Lok han har kæmpet for det i dag. Prøv lige at se average watt per kilo. Det er, står lige efter tiden. Så kan I se, hvor mange watt per kilo har rytterne trådt i gennemsnit over hele løbet. Det her det er live data, og måske ikke 100% præcis, men det giver en lille indikation om, hvem der har arbejdet for det i dag. Og hvis vi ser hele top 20 næsten, så er det Dennis Lok, der har kørt allerflest watt per kilo vægt, han vejer. Så han har kæmpet for det, og stort tillykke. Herfra skal der lyde til Dennis Lok, uanset om han tager det hele eller ej. Flot kørt gennem hele ligaen, synes jeg i hvert fald. Ja, jeg synes også, at det er en fantastisk fed serie, og mega, mega fedt at se. P.O. Auto kører så spændende en duel med Fusion ECT, altså se to af de stærkeste hold i Danmark duellere og bruge det her med, selvom at det primære fokus var på Niklas og Dennis Lok, så ser vi hvordan holdet støtter op omkring dem, så det viser også at Swift er jo virkelig en holdsport. Ja, lige præcis. Jeg har ikke så meget mere til jer i dag, og det ved jeg heller ikke, om Alex og Jesper har, anden at fyre endelig løs i chatten, også efter vi er gået af. Hvad har været fedt? Og skal vi lave mere af det? Og ros rytterne ud i chatten. Jeg ved, at rytterne ser lige så meget med, som vi gør, og alt det der. Så giv endelig lige los i chatten, og så trækker Jesper en vinder af et af de bedste spørgsmål. Er der nogle spørgsmål, vi har glemt undervejs, Jesper? Der var måske P. Jensen. Ham fandt vi aldrig rigtig ud af, efter der var nogen, der ved, hvem han er. Han var lige ved at tage sejren. Det kan jo godt være en af de unge gutter, som kunne få lidt fame i det her. Fordi Oliver Friis fik vi jo valideret lidt for at nogen kender ham. Så... Og der er jo nogle gange, der kommer nogle nye rytter. Det så vi sidste år med Gustav Heby, som også lige pludselig dukker op i UNEX-koppen og var virkelig fantastisk. Ja, vi har gjort det mega flot også i år i den her sæson. Og... Ja, så og ja, så vil jeg også gerne takke både DCU, men også vores partner Elite UNEX. Skoda og Shimano og PO Auto
som støtter op omkring det her. Nu glemte jeg faktisk Garmin. Endelig støtter op om det, og det er fedt, at I støtter det her projekt og Dansk E-cykling. Vi håber på, at vi kan løfte i fællesskab fremadrettet. Lige præcis. Det er jo ikke kun os, der sørger for det her. Der er jo lige så mange mennesker, der arbejder bagom, og en kæmpe stor tak til DCU for at have sat det her i søen endnu en gang. Og som du selv siger, tak til vores partner, som hjælper os i gang med det. Og ikke mindst tak til jer derude. Tak til rytterne, for I giver mega fed race til os at se på. Jeg håber, vi ses igen, og så vidt jeg kunne høre på Jesper, så går der nok ikke så længe. Er det skide godt? Right on. Take a look at our bold idea of future mobility. A fully electric car. The all-new Skoda Enyaq iV. Beautiful, powerful, inventive in every detail. But this car is more than a piece of visionary technology. It is also a great car for today. A car made for you, for me, a car made for real life. It's the all-new, fully electric Skoda Enyaq iV.